I hans nærværelse må alle åsyn blegne, og dem, der afviser Guds nåde, falder den evige tvivlens redsel. Ængstede hjerter, rystende knæ og alle ansigter blegner. De retfærdige råber med skilvende stemme, hvem kan der bestå? Englen har indstillet deres sang, og det hersker en frygtindgydende tavshed. Så lyder Jesus stemme, min nåde er jeg nok. De retfærdiges ansigter lyser op, og hvert hjerte føler sig glæde. Englene anslår en højere tone og synger på ny, efterhånden som de kommer nærmere og nærmere mod jorden. Kongernes konge stiger ned på skyen, indhyllet i flammende ild. Himlen rulles sammen som en bogrulle. Jorden skælver for ham, og hvert bjerg og hver ø flyttes fra sin plads. Hvor Gud komme og tige ikke, for ham gik fortærrende ild, omkring ham rasende storm. Han stævnede himlen derop hid, og jorden for at dømme sit folk og jordens konge og stormændene, og herrefører og de rige og de mægtige og alle trælle og de og frie skjulte sig i huler og mellem bjerge og klipper, og de sagde til bjergene og klipperne, fald over os og skjul os for hans åsyn, som sidder på tronen og for lammes fred. De deres frede store dag er kommet. Hvem kan der bestå? De spotske ord høres ikke mere. Løgnagtige læber bringes til tavshed våbenlarm og krigstummel og hver en støvle, der tramper i striden, og kappen, der søles i blod, er bragt til ophør. Det høres kun den bødende stemme og lyden af gråd og klage. Fra læber, der for så kort tid siden spottede lyver råbet, til hans vrede stort er kommet, hvem kan der bestå? De underbeder om, at måtte begrave som klippestyrkerne, hellere end at se hans ansigt, som de har foragtet og afvist. De kender den stemme, der trænger gennem den dødes øre. Hvor ofte har den svemodsfulde ømme lyd ikke kaldt dem til de anger og omvendelse? Hvor ofte har de ikke hørt den i en vens, en broders, en frelsers rørende bønfaldelse? For dem, der har afvist hans nåde, kunne ingen anden stemme være så fuld af fordømmelse, så tynget af anklage, som den, der så længe har bønfaldet. Vend om, vend om fra jeres onde veje. Hvorfor er vi I dø? Åh, oh, var det dog blot en fremmed stemme for dem. Jesus siger, for de har råbt, og I stod imod. Jeg vinkede, og ingen ansede dem. Men I lod hund om alt mit råd, og tog ikke min revselse til jer. <tryk> den stemme vækker minder, som de gerne vil slette ud. Foragtede advarsler, afslåede indbydelser, for småde privilegier. Det er dem, der gjorde nær Kristus i hans ydmygelse. Med gribende styrke mindes de den anklages ord, der han på ypperste præstens besværgelse højt tydeligt erklærede, herefter skal I se menneskesønnen side ved kraftens højre hånd og komme på himlens skyer. Nu sætter de ham i hans pragt, og de skal komme til at se om siden ved kraftens højre hånd.